vi fanden en lille smule. Og jeg tror nok, I kan høre Sofus. Han er også en YouTuber. Sofus! Måske. Ja. Jeg håber, I kan høre mig alle sammen. Og nu laver jeg også en YouTube. Wee! Så kører vi. Sikke mål! Det var faktisk ret godt. Det var i hvert fald et flyvemål. Mærkeligt. Og I kan huske, at jeg sagde, at jeg skulle op på muren. Og så ramte den der, og så håber hun går ind. Ja, det skal vi jo også. Fordi jeg lige gjorde jer. Ej, misser jeg. Uha, jeg er lidt for kølt i hos. Kan man også høre. Jeg hoster virkelig meget. Bum! Hej. Hov. Det er så meget. Mit headset faldt af. Åh, gå den ind. Så kom det på igen. Nå. Hurra. Vi skal vel have æderkop. Den leg kender jeg. Min far. Sofus, kan du godt huske, at jeg lavede æderkop? Ja, jeg kan godt huske det. Det var ikke meningen. Æderkop. Jeg kan ikke finde ud af det, så. I behøver ikke klage over, om at jeg er så dårlig. For jeg ved allerede godt, at jeg er meget dårlig. Som I synes. Se, den der bil, I kan se ved siden af min bil. Min bil, det er... Ja. Det er... K.M. Sofus bil er den med planeten der. Den der planet der. Og min bil, det er den, der står lige her. Med den der... Med det der blå lys rundt om. Det er min bil. Den der DeLorean? Ikke? Nej. Er det ikke DeLorean? Tilbage til fremtiden. Ja, den hedder DeLorean. Ja, men det er... Den kommer fra filmen Tilbage til fremtiden. Måske har jeg set den. Jeg har i hvert fald set den. Den er faktisk meget sjov, og selvom den er på engelsk. Nå, ja. Sofus, hvad er den tredje egentlig? Du ved, den der lige nedenunder freeplay inde på træning. Den der lige nedenunder freeplay. Jamen, det er aerial. Det er sådan, det er flyve. Det er, hvor man flyver. Den prøver jeg lige. Prøver lige, Rocky. Ikke det sværeste. Rookie, ja. Du skal prøve Rookie. Det er nyt. Det var, hvor man flyver. Nej. Hvorfor er jeg dårlig? Hvad? Åh oh ja, det er ikke dumt. Det her Rocky er faktisk meget svært. Det synes jeg ikke. Jeg var ikke lige klar over, man skulle. Jeg troede bare lige, jeg kunne hoppe sådan. Du skal bare dobbelt hoppe to gange.
Kæft, det er faktisk ret svært. Okay, nu, jeg skal også lige prøve det. Rookies, det er det, du prøver. Så skal jeg lige se, om det er svært. Ja. Det var lidt svært for mig. Underwater. Nej, så rammer jeg den ikke. Nej! Nej, så skyder den ved siden af. Altså, hvordan man flyver, så hopper man, og så bus. Ja, så hvis vi måske har nogen af dem allerede uret. Ja, jeg har også spillet. Men den anden måde, man også kan flyve, er... Okay. Det bruger jeg så ikke lige til det her. Selvom jeg godt kunne det, gør jeg det allerede. Og så her er der en teknik. Hvis man er ved at løbe top 10, så gør man det. Det var ikke lige... måske ikke lige så god. Men den anden måde, man kan flyve, er hop, to gange, alalala. Og så bum! Rapper man den. Og så bum. Ja, jeg bruger kun det der. Men så nogen, der lige så lave som det her, hopper jeg kun én gang, og så flyver bare ned. Og så skyder jeg til mig at score. Men... Så kan I se noget andet igen. Så lige bare lige Yuki. Hvordan man holder balancen i det. Skal man bare have den op på hovedet hele tiden? Som I kan se, jeg prøvede. Jeg prøvede, men det gjorde jeg ikke. Det er bedst ikke at holde goldcam. Det er det her. Og så nu er jeg ved at løbe tør for tid. Jeg er ikke helt særlig god til det. Men man kan så ikke prøve. Så først får man lige ved centrum. Okay, det var lige lidt for tæt. Man skal være lidt længere ved. Se, ligesom den, der holdt jeg den oppe. Måske ikke. Ja, det gjorde jeg. Se, den rende, det gjorde han. Og se, her kan man også gøre det. Kommer lige så stille ved trillen. Så bare... Så prøver man ligesom... Så flyer, og så skæler vi. Ja, og så... Altså, vi kan selvfølgelig også... spille. Et lille spil. Okay, vi spiller nu. Ja, nu begynder vi. Men Jeppe, det var jo meningen. Altså, for mig var det meningen, jeg skulle træne. Men nu kan vi lige afprøve vores nye tricks. Ikke Jeppe? Jeg har ikke nogen nye tricks. Altså, dem. Altså, I kan se, hvordan vi bruger dem. Altså, ikke lige så. Ikke lige imod. Men det gode i starten, altså, ikke ligesom jeg gjorde. Men det så du lavede faldmål? Lige når jeg har nået dertil, så hopper jeg. Og så trykker jeg på den to gange, mens jeg holder den der op. Sådan der. Ja, sådan. Så gjorde jeg det. Altså, man kan både gøre det side. Man kan både gøre det sidelæns. Og den anden side. Og så kan man også baglæns. Og så skal synes jeg, at man skal hoppe til siden tit, når man er oppe på væggen, og så er bolden. Det er det, vi skulle træne. Det går nok dårligt. Fail. Prøv at se. Nu har jeg den lige. Og hvis der er en anden, der har den, så kan man bare kigge tilbage og gå hen til den der bus.
det var mærkeligt, at jeg ikke lige fik nogen safe der, men lige meget. Og det er godt tit at... Altså, man skal ikke holde den inde, men... Lækker, måske lige. Hjælp min lækker. Okay, den lækker måske lige lidt, men det gør ikke. Nu er den lidt nød. Min lækker gør mig ikke nød. Jamen, undskyld, den lækker alle sammen. Nu er den lidt meget. Og prøv at se, så... Som I kan se, så går jeg til siden her. Ja. Når jeg er oppe på væggen. Jeg har hørt mega meget information. Men det er ikke til dig, Jeppe. Det er dig. Det er bare sådan. Nå, men... Ja, nu skal I lige se, hvordan vi spiller. Nej, væk. Ja, det er godt. Jeg er mega god til at... Ingen skal tage mit bogsofus! Undskyld, Jeppe. Ingen skal tage mit boost! Jeg må gerne tage dit boost. Kun hvis du har fået personligt lov af mig. Ikke lave selvmord. Det gør jeg heller ikke. Woohoo! Chat-mål! Og det er chat-mål. Nej, det var bare mega godt mål. Oh my god. Det vil jeg nu ikke lige sige. Det er bedre end dine mål. Ja, for helvede! Hvad? Var det ikke godt nok? Ikke bedre end mit. Ja, fucking Jeppe. Altså, hvem synes I, mål der er bedst? Jeppe eller mit? I bestemmer selv. Skriv ned i kommentarerne. Dø! Og skriv også lige i kommentarerne, om I kan høre Jeppe. Surprise party. Det er ikke kun dit boost. Jamen, det er ikke kun dit boost. Det er faktisk også mit. Stem mit boost! Ja, det er din arme. Nu! Jeg vil tige nu stille. De sagde det i morgen før. Man laver aldrig nogensinde selvmål igen, vel? Okay, undskyld. Men det var ikke meningen. Hvorfor laver du nu selvmål? Whoops. Awesome. Whoa. I got it. Du har Mikkel. Skriv. Du skal ikke skrive undskyld, Jeppe. Det er mig, der skriver undskyld. Jeg tager skuddet, Jeppe. Tak. Tak for det gode skud. Du slår et godt skud. Tak. Oh my god. Du har den ikke, Jeppe. Nemlig mig, der har den. Hvorfor skriver du ingen problemer? Jeg har skuddet, Jeppe.
Jeppe. Du må ikke stjæle målet, du må ikke stjæle målet. Nej, nej. Du har jo scoret 3 mål. Godt, Jeppe. Jeg har scoret 1. Og jeg lavede 1 assist og 3 skud. Du har den. Nej, det har jeg. I må også sige ned i kommentarerne, hvem I synes, der er bedst end mig og Jeppe. Jeg synes, vi er lige gode. Måske jeg er lidt bedre. Jeppe! Ups. Jeg har lige noget, jeg laver. Hvad er det? Altså, Sofus, vi er lige gode. Der er ikke nogen, der er bedre end mig. Eller dig. Fordi vi er så gode. I hvert fald et godt hold. Nu har du scoret 3 mål. Ja. Har jeg fået her 3? Bum! Nej. First time. Nej, det er first touch. Men jeg kan da få det. Det er det godt. Woohoo! Woo! Vi er ved at hente. Ej, jeg valgte en dum hat. Vent, ej. Jeg ved det. Hvad laver du, Jeb? Det er bare, jeg vil hellere have Rocket Lab. Jeg vil hellere spille Rocket Lab. Okay, nu så tager vi nu at spille på Rocket Lab. Fordi... Og Rocket Lab, det er sådan... Det er de nyeste baner. Der kommer 3 nye baner. For ikke lang tid siden. Og jeg har vist jer den. Jeg har vist jer den. Alle sammen, I kan se den i de nye baner. Bare søg på det. Det kan I bare. Rocket League Dansk, de nye baner. Åh, min hadebane. Det er også Jeppes hadebane. Den får mig til at blive sur. Hvad? Jeg får lyst til at springe nogen i luften. Yes. Jeg er så dårlig på det. Måske ikke din bedste bane at være på, når vi skal teste det der hjemme. First time. Hvorfor lavede jeg en assist? Fordi se, du ramte den der. Så bum. Det var ikke et hoppemål, vel? Jo. Det var et hoppemål. Det var i hvert fald ikke et flyvemål. Nej, det var det ikke. Det var et hoppemål. Ind over, Sofus. Nej. Seriøst? Sådan der, ind over. Se, ja. Jeg laver. Ind over. Jeppe, du kan ikke bare stå der. Du kunne jeg faktisk godt. Jeppe, kunne, men... Bare... Lidt kedeligt, så... Stå fuldt. Au, Jeppe. Det er mit bud. Jeg var på vej hen til det. Ingen skal tage mit boost. Jeg er ikke for død. Og jeg har...
flaske dengang. Jeg skal tage mit bogsovus. Jeg kan ikke gøre for, at jeg tager dit bogs. Hvorfor tager alle mit bogs i dag? Jeppe. Au, Jeppe. Vi skal så samarbejde, ikke skubbe mig. Jeppe! Hvad er der? Du skubber mig. Nej. Ej, du er lige ved at lave flyvemål. Ja. Et flyvemål, man faktisk kunne se, hvad det er. De fleste gange har jeg lavet flyvemål, man ikke kunne se, hvad det er. Så. Og fik jeg engang en kirbolle? Jeppe siger, at han har lagt et flyvemål ud på YouTube. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Bare noget med 2-2-2-2-2-9-2-2-0-9-2-2-0-9. Rocket League 2-2-0-9. Jeppe. Det var min skyld. Nu græder jeg. Det tredje. Jeg stjæler det. Nej. Du nåede ikke at stjæle det. Du nåede ikke at stjæle det. Hvordan er det, man godt spille? Nice shot. Du skriver sorry. Det er godt. Du skriver undskyld. Du skriver undskyld. Så hvis jeg kan godt engelsk. Det er ikke sådan, jeg skal have. Du var bare til alle de børn, der sådan. Alle de børn, der ikke ved, hvad engelsk. Eller ikke kan tale. Jeg tror, der er mange, der ser den her Peterbær. Video, som ej, er lidt dumt. No! What the fuck? Uf, det siger man bare ikke. Det man gør. På offentlig sted. Jeg skriver, what the fuck? Jeg ville have scoret, så redde du den. Ja, det var fordi, jeg gerne ville selv den score. Nå, så skal du støttes. Nej. Jo, du skal. Hvor du mener. Ikke hvis det betyder, at jeg scorer nu. Og det gjorde jeg! Woohoo! Nu har jeg scoret et mål. Ej, vi har alle sammen scoret et mål hver. Ja, det har vi. Jeg er på første. Der kommer jeg. Ej, hvorfor bliver jeg bare skubbet? Af mig. Fordi du rødte det. Hvem bliver du skubbet? Jeppe! Ja, jeg gjorde det kun én gang. Du har skubbet mig noget med 6 gange. Hvad er det går nok? Nå, men alle sammen. Så det var så... Det var så den video. Med det der træning nu. Så vi ses! Det er jo også på tide, at... Hvis min yndlingsbane kommer nu... Det stopper vi ikke YouTube-videoen. Yes, min yndlingsbane kom. Så stopper vi ikke YouTube-videoen. I heldige. Men så efter den her kamp, så stopper vi. Og så skal jeg også lige skubbe lidt hjemme. Nej, du skal ikke.
Jo, jeg skal. Nej. Kom nu til at jer. Han er alene. Sammen med to kunstnere. Armstrong. Eat long. Wapara baby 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 baby. Oh baby. I can see it, I can see it the way. Oh baby. Ah! Vi fik gav det. Oh, hvad er det, når man får den der aisle turn? Eller? Aerial hit? Ja, det ved jeg ikke. Det hvor man rammer den rigtig højt op i luften. Og man kan også få aerial mål. Som jeg har prøvet at få mange gange. Det fik jeg faktisk lige før. Mamma ni, mamma nu, mamma. Nej, oh nej, oh nej. Oh nej. Jeppe. Hvad er der nu? Du må lige være lavet sådan noget. Ej, jeg havde ham der Linsin, eller hvad han hedder. Lison. Lison 04. Nej, Lin. Min idiot. Nu skal jeg lige vise jer, hvorfor den her er min yndlingsbane. Fordi man skal gøre det her. Se, der er også bus her. Okay, jeg vil gøre det der, Jeppe gør. Ej, så fus ikke foran mig. Du tager alt boostet. Så fus. Sofus, der er nu færd. Sofus. Hvordan er det, man stopper den der YouTube-video? Share. Ja, men vi stopper for i dag. Farvel. Lige om lidt. Farvel. Farvel, alle sammen.